감사. 아, 수아브. 감사. 야, 차오리 뭐라 불러. Det er lidt overskudsagtigt, når man står og hopper rundt, ikke? Der er masser af energi, ja. Han arbejder godt med benene på bunden. Halvdelen af tiden. Jeg prøver at synge lidt. Jeg prøver at synge lidt, ja. Det er svært at syge, den der. Et minut igen. Kom så, dreng. Bare sekunder. Oh,
suave over.